Hej og velkommen til Sanne Ville Family, Sannes hyggehjørne. Så blev det mandag, og vi skal ikke glemme hyggen. Vi starter med at vende kalenderen. I dag er det som sagt mandag, og det er den 26. oktober i dag. Så nu var det altså ikke længe før, det er Halloween. Det er Halloween den 31. oktober, det er på lørdag. Og apropos Halloween, så bliver vores Halloweenfest jo slet ikke som den plejer. Altså vi plejer at have masser af børn, der kommer og ringer på hos os, og vi plejer at give masser af slik, og det er jo det, der også er rigtig sjovt ved Halloween. Men i år har vi valgt at holde en lille fest. Du ved, man må ikke være mere end maks 10 personer, og man må ikke, vi går ikke i hvert fald rundt og ringer på dørene. Så det bliver sådan lidt stille og rolig Halloweenfest i år, men vi kan da mødes os nærmeste. Så det bliver en lille fejring af Halloween på lørdag. Så helt slut, altså helt aflyst bliver festen ikke, men den bliver bare ikke helt som den plejer. En helt anden ting, det er, jeg håber, I sidder med jeres kaffe eller te derude. Rigtig efterårsvejr udenfor nu. Bladene er jo så smukke. Jeg kørte jo til Roskilde her forleden, og da jeg kørte hele vejen fra Jyllinge til Roskilde langs fjorden, der kunne jeg bare se alle de der smukke, rødlige blade. Altså jeg var sådan helt, der kom hjem. Jeg spurgte Thomas, da han havde kørt vejen forleden med Sofia, da hun skulle coronatestes, om han havde lagt mærke til træerne inde i vejkanten, fordi det var så smukt. Og det havde han ikke, overraskende nok, fordi Thomas plejer også at være en af dem, der lægger mærke til de helt små ting her i livet. Men det havde han altså ikke den dag. Han har nok haft lidt travlt. Men nok om det her lige om lidt, så skal jeg ned i Jyllingecentret. Jeg skal på apoteket, og så skal jeg have min influenza-vaccination. Det er jo sådan, jeg har en kronisk sygdom, astma. Og når man har en kronisk sygdom eller er ældre, så er det en rigtig god idé at få sin influenza-vaccination. Det er ikke så godt, hvis du får coronavirus samtidig med, du har fået en almindelig influenza, så vil det, kan det få alvorlige konsekvenser. Så derfor var jeg til lægen her forleden for at få en influenza-vaccination. Det havde de også rådet mig til. Men da jeg så kom derned, så havde de udsolgt influenza-vaccinationer. Jeg skulle så også have foretaget noget andet, det var derfor, de ikke havde aflyst min tid. Men min forældres læge havde aflyst deres tid. Min gamle forældre, hvor min mor også har haft cancer, og er helt klart en risikogruppe, hvis hun både får covid-19 og influenza. Det tror jeg slet ikke, hun vil overleve. Jeg tror dårligt, hun vil overleve at få corona. Så det er så vigtigt, at mine forældre får influenza-vaccination. Men deres læge havde også udsolgt af de her influenza-vaccinationer. Så der kom jeg hjem til Thomas og sagde, jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre. Altså, der er ikke nogen influenza-vaccinationer. Og så ringede Thomas til vores apotek og sagde, at han var læge, for det er han jo. Og hvordan er hvorledes med den her influenza-vaccination? Nå, men de havde masser af dem på apoteket. Så jeg skulle bare komme derned, og fordi jeg har en kronisk sygdom, så får jeg det gratis. Og ellers kan man, hvis... Nej, jeg tror ikke, man kan betale for det. Det skal enten være ældre eller folk med kroniske sygdomme, eller læger og sygeplejersker, tror jeg, der tager sig af personal, eller tager sig af syge mennesker på et sygehus, fordi de er jo også i risikogruppe. Så jeg har som sagt fået en tid i dag, og jeg har skyndt mig at ringe til mine forældre og fortalt dem, at de kan i hvert fald altid gå på apoteket og få den her influenza-vaccination. Og det er også derfor, at jeg deler det med jer, der ser den her video, hvis ikke I er klar over det og har en kronisk sygdom eller er ældre, når I ser den her video. Så er det en rigtig god idé at få den her influenza-vaccination. For tænk, hvis I fik corona oveni, så kan det som sagt give alvorlige konsekvenser. Så jeg er lidt spændt på det. Jeg er altid lidt nervøs, når jeg skal stikkes. Jeg ved godt, det er noget pjat. Og jeg skal nok også optage, når jeg står nede i Jyllingecenter, så de kan fortælle, hvordan det gik med at få den her influenza-vaccination. Så følg med på videoen. Jeg kører lige om lidt ned i Jyllingecenteret. Og en helt anden ting, der er lidt spøjs. Det er forleden, da jeg var på Rus Torv, så købte Simone og jeg noget juletamtam. Og jeg købte blandt andet en julesæbe, der kunne spille julemusik, og jeg synes, den er så sød, den sæbe. Så vi har den nu på badeværelset. Og det vi var at gå aftentur her forleden, det blev jo tidlig mørkt nu, så ringede Malle. Hun var lige alene, mens vi gik rundt i kvarteret her med Sofia. Så Malle var alene, og hun har ikke været på badeværelset, og hun havde hørt den her julesæbe gå i gang med at spille julemusik. Og det synes Malle var creepy, når hun var alene hjemme, og hun ikke var ude på badeværelset.
Så vi måtte skynde os hjem, men jeg synes ikke, det var så sjovt at være alene hjemme. Og sjovt nok i morges, da jeg lige var alene, og Thomas kørte børnene i skole, så startede julemusikken også. Ude på toilettet, og jeg var også alene hjemme, så jeg kan jo godt se, hvordan Malle må have haft det, men jeg tror bare, at den sæbe spiller sit helt egen liv. Sit helt egen liv, fordi den går i gang på de mærkeligste tidspunkter. Man behøver ikke engang bruge den, når man vasker hænder for at høre en julemusik, eller at høre noget julemusik. Jeg skal prøve at vise jer den lige om lidt. Så står jeg nu på Piernes toilet her. Vi har hver sit badeværelse. Det her gæstetoilette og Piernes badeværelse. Thomas og jeg har også ej. Men det er den her julemusik-sæbe, jeg havde købt. Og så kan man trykke herop, nu prøver jeg lige, så siger den ikke noget. Og det prøver sådan her. Se, den her lyd kan bare gå i gang på de mærkeligste tidspunkter. Men når man er alene hjemme, så bliver det altså en lille smule spukket. Så har Thomas måttet frokost til os, og hvis I undrer jer over, hvorfor jeg ikke er kørt ned til centret nu for at komme på apoteket og få den her influenza-vaccination, så har jeg kigget forkert på uret. Eller det vil sige, at vi havde glemt at stille urene tilbage i stuen. Så da jeg havde taget sko på og sagde, at jeg skulle til at sige farvel til Thomas, sagde han, skat, der er altså over en time, til du skal på apoteket. Vi har ikke forstillet urene ind i stuen endnu. Så nu spiser jeg frokost, og så tager jeg på apoteket bagefter. Her kan I se min mad. Jeg skal bare have sådan en enkelt tomatmad med rå løg, mayonnaise, salt og peber. Det er min frokost. Jeg tror, Thomas er lidt... Thomas' mad er lidt federe. Det er vist flæskestegsmadder. Ikke, Carla Milla? Skal I lige sige hej? Skal I lige også have lidt sendetid på hyggehjørnet? Hva? Skal I også have lidt sendetid på hyggehjørnet? I plejer lige at få lov at sige hej. Ja, I plejer lige at få lov at sige hej. Nå, skat, fik du smurt din mad? Ja. Den er der. Ej, den ser godt nok også lækker ud, sådan en flæskestegsmad. Jeg tror, hundene prøver at få fat i den. Ja, men det skal det ikke. Nu skal vi hygge med noget frokost, og så skal jeg ned og have den influenza-vaccination. Nemlig. Ja, og godt du sagde, at klokken ikke var det, jeg troede, den var. Ja, så var du da blevet lidt forvirret. Ja, jeg har nok gået og kigget ind i Kvickly. Jeg tror ikke, jeg var taget tilbage for en time. Nej, så har jeg nok gået og shoppet endnu mere, end jeg plejer. Det har været en dyr. Det har været en dyr time. Så fik jeg min influenza-vaccination inde på apoteket, og det gik rigtig godt. Og nu kan jeg ånde lettet op, at det overstået. Så ja, det var alt her fra mig i dag. Ha' en rigtig dejlig dag, og tak fordi I så med.